Jeg hedder Sissel, og jeg er medlem af de studerendes netværk, og det er fordi, at nummer et, så er der nogle mega søde mennesker med, og nummer to, så kan vi dele erfaringer på tværs af de skoler, som vi kommer fra. Det, jeg synes, der er fedt ved de studerendes netværk, det er, at du kan møde studerende, der er ligeværdige med dig selv, og du får et socialt netværk med andre folk, der læser det samme som dig, og netværk er en rigtig god ting. Du ved aldrig, hvornår du får brug for en god kontakt. Så de studerendes netværk, det er det fedeste. Man kan godt have en tendens til at være fastlåst til det sted, hvor man studerer. Men når man har et netværk af studerende på tværs af landet, så gør det også lidt nemmere at crashe ved folk, fordi så kan man komme lidt lettere rundt til de mange fede arrangementer, som Ergoterapeutforeningen de holder. Jeg er helt enig med Nicolaj i, at det her landsdækkende netværk, det er en mega stor fordel i at være med i de studerendes netværk. For eksempel så mødte jeg en fra Aalborg, og hun skal i praktik i udlandet, så der hører man ligesom om nogle andre erfaringer. Igennem de studerendes netværk har jeg også lært, at Nicolaj han er mega vild med at se hundevideoer på nettet. Så man lærer også lidt nogle andre ting af hinanden, end bare hvad vi læser. Så det er både mens man studerer, men det er simpelthen også efter, at vi kan bruge hinanden i det her netværk. Er du tændt på de studerendes netværk? Så tøv ikke med at melde dig ind. Du har ikke noget at tabe.